Du forstår mig ikke. Jo vist. Du kan tro, jeg forstår. Du kunne godt tage og bakke mig lidt op. Har jeg ikke lagt så rigeligt ud? Så nemt slipper du ikke, min fine ven. Hvad mere kan jeg komme med? Hvad mere kan jeg bidrage med? Har jeg ikke elsket og hadet nok? Synes du ikke, jeg har ydet tilstrækkeligt? Det er sværere for mig, end det er for dig. Jeg bliver nødt til det. Du tror, at verden er begrænset til dig og dine små drømme, mens jeg må finde på som en anden idiot med sved på panden. Jeg gør alt for, at vi skal komme videre, men du ser slet ikke, hvor hårdt det er at starte noget op fra bunden. Det tager tid at skrive noget, der kommer indefra. Billederne bliver ikke bedre på papir. Det bliver aldrig til andet end ord. Men i aften skal jeg vise dem mit format. Hvem jeg er og hvad jeg kan. Jeg forstår dig så udmærket, min gode ven. Min bror. Elskede. Kære du. Blot vi kan finde det sammen. Den samme drøm. Du og jeg. Kan du forstå mine ord? Ja. Ja. Jeg forstår alt det, du siger. Dine ord.